Hej sammen, og jeg bliver bare sådan en lille update. Velkommen til dagens ven. Og Dagens ven er jeg altså. ja, jeg filmer lige med min iPhone, fordi jeg gider ikke sådan. Så det var en update og sådan noget. Men jeg vil bare lige sige 2 ting. Og det første det er, at jeg har lavet en Facebook-side. /blog. Og den hedder Freja Vlogger. Nej, den hedder Frejas Vlog. Ja, og det andet. Og den lugter af pis. Og det Den andet. lugter af pis. Ja, på menu. Og det andet, det var altså på lørdag, tror jeg. Jo, på lørdag, der kører vi til Stenbjerg. Vi skal i sommerhus. Og vi skal være der i en uge, tror jeg. Og så er det bare lige, hvis der er wifi derovre, eller wifi, eller hvad nu vil kalde det. Så, og hvis der er det, om så skulle lave en vlog, fordi så like lige den her video, hvis I synes det. Fordi det overvejer lidt, men det er ikke sikkert, at det er lidt. Det er mega sort. Men ja, og jeg gider ikke sådan at bruge mit 3G på det. Og altså det bliver filmet med min iPhone, fordi jeg har ikke noget redigeringsprogram på min computer, fordi jo, jeg har dem ude med, men det virker ikke. Så. Ja, men like lige video, hvis I synes det. Og ja, jeg linker lige min Facebook-side dernede. Ja, men vi ses. Hej!